Hvad tænker du om det? Jamen, jeg synes, den føles godt, fordi jeg føler mig mere afslappet, end jeg plejer at være. Så jeg føler rigtig godt afslappet. Jeg har en rigtig god selvtillid. Jeg arbejder hårdt, og det er også det, jeg føler, at jeg har det. Jeg føler, at jeg er i topform. Og i spil i dag, det kommer til at være, at jeg tager et slag ad gangen, helt hul ad gangen. Og ja, vi må se, hvad der sker. Jamen, det tænker jeg slet ikke over. Altså, han er jo bare, han er jo verdensmester, men han er bare en station, som spiller godt god bold, men det tænker jeg ikke over. Jeg spiller bare min egen spil. Jeg har fået nogle gode råd af to gode trænere, og så også til Jenny med, at jeg spiller mod banen, altså spiller min egen spil og spiller mod banen, og ikke selv mod ham. Altså jeg stænker slet ikke på ham. Altså, meget af det er en god råd, og det er det, der har gjort mig til at blive mere afslappet og lidt mere selvtillid. Så jeg snakker uden dem, der tror jeg ikke, jeg har noget, det der form, jeg er i nu, med masser af selvtillid og afslappning, det har jeg aldrig nået uden dem. Så en stor tak til træneren selvfølgelig. Det gik ikke, som jeg håber på. Jeg fik en lidt god start i dag. Først 10-12 holder. Jeg havde mange gode planer i første lag, men når jeg kom nærmere på green, så det slet ikke nogen afstand. Og jeg så kom på green, så pottede jeg havde problemer med at have en rigtig afstand. Det var lidt godt. Jeg holdt lidt slet ikke. Men til sidst 5 måneder, der spiller jeg rigtig godt. Og det er sådan noget, jeg kan bruge. Jeg tror bare, at jeg vil beholde det golf, jeg plejer at spille med. Altså bare spille min egen spil. Jeg er sikker på, at det bliver meget bedre i morgen. Jeg kan ikke gøre ret meget andet end at tro på det. Jeg har stadig tillid til det.